En ny minister, som vil ændre hele erhvervsstøtteordningen. En politiker, som arbejder for, at Danmark kan blive en nation af iværksættere. En forening, som har fokus på lettere kapitaladgang for iværksættere. En lakridskonge, som er i gang med at erobre det globale marked. En raketmager, som vil ud i galaksen. Og en iværksætter-testkører. Det er det debatpanel, I kommer til at møde nu. Og sådan lidt mere officielt, så vil jeg gerne præsentere. Her har vi Ida Auken, det radikale Venstre. Giv hende en hånd. Ida er iværksætterordfører og en hel masse andet, miljø- og erhvervsordfører, uddannelse, forskning og IT. Så har vi Tim Wang. Giv ham en hånd. Tim stod bag det sociale iværksætter-site MySeaFor, investor-site MySeaFor, og nu har han iværksætter-værktøjet Preto. Og så har vi Peter Madsen, også kendt som Peter Raket Madsen, som sætter baren højt som ubåds- og raketbygger. Og så har vi her Christian Walter, formand for Dansk Iværksætterforening. Giv ham en hånd. Så har vi Johan Bylov, stifter og direktør i Lakris, bare Johan Bylov. Giv ham en hånd. Og så har vi erhvervs- og vækstminister Troels Lund Poulsen. Velkommen til. Så i den her scene hedder jo GoPro, og spørgsmålet, vi skal sådan helt overordnet diskutere nu, det er, hvordan kommer Danmark i iværksætter Superligaen? Vi kan se, at tænker man sin forretningsidé stor sådan fra starten af, ja, så er der meget stor global impact, mange penge at tjene og mange nye arbejdspladser. Alligevel så er der altså rigtig mange danske iværksættere, som tænker for småt. Vi skal være meget bedre til at tænke globalt og skalerbart i Danmark. Og hvad er så opskriften på at få det til at lykkes på den internationale bane? Jeg vil godt starte med dig, Johan Bylov, fordi du er selv en af dem, der evner at vækste globalt, og du har jo fået succes på at have et meget skarpt koncept og levere kompromisløs kvalitet. Men fortæl, hvorfor det lykkes at være niche, og hvorfor du tror på, at det er præcis at den vej, vi skal gå som iværksætterland. Jamen grundlæggende så tror jeg på, at man i et lille land som Danmark kan udfordre på små områder, simple områder. Jeg tror på, at man som ung iværksætter kan fokusere lidt på grenene af de store, måske, som lakrids er et ekstremt godt eksempel på. Nicheforretningen og kvaliteten rundt om det kan fokusere dig ind i store kæder og kunder i mit tilfælde. Konkret eksempel kunne være, at i dag leverer vi varer til Selfridges i London. Og var vi kommet med et chocolate brand helt stille og roligt, og en fin kollektion og verdens bedste chokolade, der var økologiske, og alle berettigelserne var på plads, så er der stået 1000 i køen foran os og sagt, det kan vi også. Men kommer vi med lakrids, kommer vi og kan gøre en forskel, som er lidt ude af den highway, der ligger, så kommer vi direkte ind på hylderne. Og det synes jeg er super, super interessant, at man kan finde de her små huller i landet, som kan vokse og blive større. Så hvordan forsøger du med din forretning at gå globalt og gøre det stort? Jamen, i min forretning, vil der være nogle begrænsninger på smagen af lakrids. Det vil alle folk sige. Det er meget dansk, ja. Det vil meget dansk, at danskerne vil sige, at der er en utrolig stor stopklods på smagen af lakrids. Jeg ser det faktisk på en anden måde. Jeg ser det faktisk, at man har en mulighed for at komme ind, i stedet for at se stopklodsen. Og det er jo noget med at komme hen over den der, som enhver investor, eller hvad ved jeg, der vil sætte sig ned og kigge på min case, vil sige, kan du finde ud af at sælge lakrids ud af landet. Jeg ser det faktisk som en fordel, og jeg kan se hele vejen rundt, at det lykkedes på en anden måde, fordi det er nyt og fordi det er friskt. Troels Lund Poulsen, har du eksempler på iværksættere, som evner at skabe en skalerbar forretning og gøre det stort? Ja, vi har vel lige hørt Johan forklare om det. Jeg har jo ikke været minister for det område så lang tid, det må jeg jo trods alt tilstå her i dag. Men altså, jeg har jo trods alt de første par måneder her, hvor jeg har været rundt, mødt en lang række forskellige, både danske, men også internationale iværksættere. Og det, som jeg tror er det, der står tilbage for mig, det er, at vi mangler en mere overordnet samlet politisk ramme for, hvordan vi laver en sammenhængende iværksætterpolitik, der starter i vores uddannelsessystem og ender, når man er ude på det globale marked. Der synes jeg, at
Det er for kasseorienteret. Jeg synes ikke, vi tænker det godt nok sammen på tværs af ministerierne. Så det er det, du har sat dig i spidsen for at tænke det som en helhedsløsning? Ja, blandt andet. Og det er også derfor, at jeg har sagt, at vi til foråret vil prøve at komme med en samlet strategi, hvor vi ligesom ser det på tværs af ministerier, og ikke mindst også indbyder alle dem, der har lyst til at diskutere, hvad vi kan gøre for at styrke iværksætteri, både finansielt, men også i forhold til reguleringsdelen, indbyder dem til en dialog, og så håber jeg, at vi også kan blive enige på Christiansborg om at lave nogle nye fremadrettede initiativer. Men generelt tror jeg ikke, der er voldsomt meget brug for mere lovgivning på det her. Jeg tror, der er brug for, at hverdagens helte får lov til at udfolde sig, og det er sådan set det vigtigste for mig, bedre rammevilkår. Så som sagt er du ny minister og skal selvfølgelig lige ind i området, men kan du se, der er nogle barriere? Hvis du skulle nævne en 2-3 barriere, du kunne se, der er for iværksættere, som du synes, det er for dårligt, det skal vi gøre noget ved. Hvad kunne det så være? Altså det er i hvert fald helt tydeligt, at det vi ikke mangler i Danmark, det er steder, hvor man kan søge penge. Der er rigtig mange forskellige kasser til mange forskellige spændende projekter, man kan søge, men jeg er ikke helt sikker på, at vi har den bedste og mest professionelle håndtering af, at vi hjælper folk videre. Så hele spørgsmålet omkring erhvervsfremme, og ikke mindst starte op med at give vores iværksættere nogle bedre værktøjer, det tror jeg er helt fundamentalt. Og der taler jeg ikke mindst også i forhold til rådgivning. Jeg møder iværksættere, der synes, det er svært, når de stiller spørgsmål i forhold til skattelovgivning. Hvordan kan de få et svar i forhold til spørgsmål omkring regnskaber? Altså ting, der er relativt jordnære, men hvor de synes, det er svært at få et svar fra de offentlige myndigheder, fordi de offentlige myndigheder mange gange siger, at det kan vi ikke blande os i, fordi det er jo sådan en konkret sagsbehandling. Der tror jeg, vi kan gøre meget mere for at lave en, kan man sige, mere jordnær rådgivningsindsats. Ida Auken, du er jo blevet kendt for at sige, at Danmark skal være en nation af iværksættere. Og sidste år, der sagde du i en kronik følgende, vi skal turde satse langt hårdere og mere målrettet på den lille elite af danske iværksættere, der har idéerne og evnerne til at skabe globale vækstsucceser. Så du er jo helt go pro her, kan jeg høre. Men skal det så ske ved, som Troels Lund siger, skal vi lade være med at blande os så meget i iværksætterne med lover og regler, eller skal vi netop sætte nogle nye lover og regler for at gøre det lettere? Jeg tror ikke, der er nogen, der... Jeg tror ikke, der er nogen iværksætter, der ønsker sig flere lov og regler. Jeg har i hvert fald ikke mødt dem endnu. Men for at få en stærk elite, så bliver man nødt til også at have en stor bredde. Og derfor bliver vi nødt til at få flere unge mennesker til at tænke, at de ikke skal ud og have et job, men de skal ud og skabe sig et job. Jeg personligt mødte aldrig en iværksætter i hele min skoletid. Altså aldrig. Ideen kom ikke engang ind i mit hoved. Og vi ved jo, det er helt nede fra barnsben, at man skal få det der drive, som får en til at arbejde 60, 70, 80 timer om ugen. Som får en til, når man rammer de der mure, når man lige pludselig står der med sin gode løsning, men ikke nødvendigvis nogen kunder, eller når det lige pludselig går godt, og man skal til at bygge en stor organisation med 100 ansatte. Altså, så skal der et drive og noget menneskelig passion til det her, som gør, at vi skal sgu ære de her iværksættere, vi skal tale om dem, vi skal komme til sådan noget som det her. Altså, det er jo jer, der skal med ud og skabe det her. Og så skal vi politikere tale det op. Vi skal være der og sige, at det er godt at tage nogle chancer. Det er også okay at fejle. De fleste iværksættere, der rigtig har klaret den, de har i hvert fald en 2-3 konkurser bag sig, eller sådan en større fejl. Det skal vi også turde sige. Og så skal vi selvfølgelig, ligesom Troels også nu har kigget på hele systemet. Altså, der er to slags iværksættere, ikke? Der er den lille selvstændige, som skal have en viks og skal have noget ikke for meget lov og regler. Og så er der dem, som gerne vil ud og vokse og go pro fra start af. De skal have hjælp på en anden måde. Og der tror jeg, det at bygge miljø, det at sørge for, at der er adgang til finansiering, det kunne være, sådan som kommunerne har gjort nogle steder, prøve at give folk steder, hvor de kan sidde og arbejde gratis, eller hvor de kan få HR-funktioner eller andre ting. Den slags support, tror jeg, staten kan gøre allermest. Men ikke mindst, at vi nu de senere år virkelig er begyndt at tale om iværksætteri, og kommer ud til alle de her ting, hvor I får mødt hinanden, og får givet, delt idéerne og gejsten, og få det netværk, der skal til at blive en dygtig iværksætter. Tim og Peter og Johan, og Christian, I er jo alle sammen en del. I er jo selv iværksættere, og du er så formand for en forening for iværksættere. Hvad tænker I om det, de to politikere siger her? Altså, skal vi have flere regler og love, eller skal vi lære jer iværksættere være? Ja, Peter? Okay. Ja, jeg må erkende, at jeg for en gang skulle være enig med to politikere. Først og fremmest, så synes jeg... Nu mindre regulering, nu rarere. Nu mindre byråkrati, nu rarere. Men nogle gange så kan vi jo ikke undgå at have noget byråkrati. Og når vi så har det, så skal byråkraterne altså have ressourcer nok til,
at varetage de forspørgsmål, som vi kommer med. En gang imellem så er det jer ting, der skal op i luften. Og i gamle dage, der havde vi sådan et luftfartsministerium, som hed Statens Luftfartsvæsen. Så blev det til Trafikstyrelsen, og nu er det blevet til Bygge- og Trafikstyrelsen. Og jeg tror, de har tre skrivebord med nogle meget travle medarbejdere, der ikke har tid til at give svar på de spørgsmål, der kommer derudefra om ting i deres resortområde. Så hvis vi altså skal regulere eksempelvis luftrummet, så må vi altså sørge for, at de byråkrater, der skal gøre det, er nok til at svare på de spørgsmål, der kommer. Må jeg sende en sondeballon op? Må jeg bygge mig en raket og flyve over Østersøen? Du får måske ikke så ofte sådan et spørgsmål, Peter. Nej, men så kunne du tage den for mere jordnær. Hvis det nu er, at vi skal have et skattevæsen, så skal vi dælende under med at have et skattevæsen, der har tid til at svare på spørgsmålene, når jeg ringer ind som lille virksomhed og har brug for at vide, hvordan jeg klarer det her, eller det her, eller det her. Og det er nødt til at være noget personligt. Jeg er nødt til at have en, jeg kan kontakte. Så hvis vi skal have byråkrati, hvis vi skal have regulering, alright, så sørg for, at byråkraterne har tid til at tage sig de spørgsmål, der er. Kan du se noget rigtigt i, at nu ved jeg, at I skal kigge lidt på skattevæsen, det ved vi alle sammen, men der skal ændres et par ting derinde. Men altså, kan du se, at der måske ikke, i virkeligheden er vi ved at blive en iværksætternation, det har vi måske ikke været før, vi er jo et lønmodtagerland. Altså måske er byråkraterne i det her land ikke rigtig gider til at håndtere iværksætterfolket, eller hvad? Ja, eller også så har vi ikke været gode nok til politisk at prioritere det. Altså, det var lige præcis det, jeg forsøgte at sige i mit indlæg, at jeg har mødt relativt mange iværksættere allerede, der synes, det er en meget stor barriere bare at få et svar fra skat. Og så bliver de tit sendt videre om, at så skal man have et bindende svar. Og så går der måske 8 uger med det, og man kommer slet ikke videre. Og det er nogle af de der små snubletråde, som jeg tror, man på en meget, kan man sige, let måde kan gøre noget ved. Der er nogen, der allerede nu er begyndt at eksperimentere med, hvordan man kan lave nogle rådgivningscentre. Lidt af det, Ida faktisk taler om i forhold til backoffice, og det her, det kan være en del af det, hvor man kan få klaret nogle af de mest banale ting. Men hvis man skal lave regnskab for første gang, hvordan gør man det? Hvis man skal have at vide, hvad kan jeg trække fra, hvad kan jeg ikke trække fra? Altså, hvornår laver jeg momsregnskab? Alt det, som måske virker relativt simpelt, det er det jo ikke, når man skal lave det første gang. Og jeg tror, det kan stoppe meget god kreativitet, når man så sidder der søndag aften, og man dagen efter skal afregne moms, og man måske ikke lige helt er opmærksom på, hvordan det er. Så jeg tror, det gælder om at fjerne mange af de her mindre barrierer, som vi kan gøre. Det koster ingen penge. Det er måske bare at tænke systemerne på en anden måde. Og så vil jeg sige afslutningsvis, vi skal også være bedre til, at offentlige myndigheder er til for dem, der, om man så må sige, vil skabe nogle ting og skabe noget værdi. Der har der måske engang imellem været lidt en opfattelse af, at offentlige myndigheder mere er til for sig selv, end nødvendigvis at servicere folk. Simmer. Ja, jeg tænker meget omkring skat, at det at få hjælp til et regnskab og videre. Jeg bevæger mig rigtig meget i iværksætterkredse, og det er ikke det, som nødvendigvis er. Det er en sten på vejen, ja, men det er mere det her tur. Altså det, som du hiver fat i, der siger rent faktisk, vi sidder i en situation, hvor folk måske sidder i et sikker job, eller tør jeg træde ved siden af, det vil ødelægge mit CV, hvordan vil virksomheden se på mig? Så jeg er enig i, det kommer down the road, men det er faktisk at ture. Og turde tage springen. Jeg møder en person lige herovre før, 41 år, han hedder Thomas, jeg må ikke nævne mere, men interessant at høre, at jurister bryder ud fra den del, men ikke på grund af inspirationen, på grund af desperationen. Han siger, at finanskrisen gjorde rent faktisk, jeg blev nødt til at sige, hvad kan jeg så gøre? Jeg arbejder i Afrika mange år med netop iværksætteri, og der kommer børnetøjsforretning nummer 9 i gaden, ikke bare sig selv. Det er ikke sådan et spørgsmål, fordi vi har meget friværdi i nogle mursten derhjemme, det er et spørgsmål om behov. Og jeg tror egentlig, det vi skal tage frem til her, det er et spørgsmål om at skabe et fundament, en platform. Og jeg vil egentlig godt tænke mig at se meget mere på skoleskemaet. Ikke bare entreprenørskab, men faktisk bryde det ned i det at turde fejle. Jeg synes, det skifte, man ser i skolereformen nu, med at gå fra en summativ ord for at vide til sidst, du var ikke god til tysk, til den formative, hvor man faktisk meget lærer det her snuble og ture noget mere. Det tror jeg er snuble og ture. Og I er jo velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Vi har nogle mikrofoner, vi kan gå rundt med, så bare lige stik en lap i vejret, så sørger vi for, at der kommer en mikrofon hen til jer, og så kan I stille jer spørgsmål. Så vær endelig med i den her debat, hvis I har lyst. Som organisationsmand, så må det jo være sød musik i dine ører at høre politikeren her sige, at nu skal vi gøre noget. Men det har du hørt rigtig mange år. Så hvad tænker du er sådan det vigtigste at tage fat på nu? Jamen, til at starte med, så synes jeg, at man skal huske på en vigtig ting inden for iværksætteri, det er, at iværksættere er det er ressourcestærke mennesker, det er seje mennesker, der virkelig vil noget. Så vi skal måske ikke behandle iværksættere som nogen, der er svage og ikke kan finde ud af tingene selv.
Og hvis vi kigger på det her store mastodont af et erhvervsfremsystem, så har man sådan lidt for vane. Undskyld Ida, men politikere, de tænker ofte sådan, jamen nu skal vi hjælpe måske nogle iværksættere, så derfor så skal vi stille nogle kontorfaciliteter til rådighed for eksempel. Men problemet det er, at der er jo masser af andre mennesker, der ude, også jer, for den sags skyld, måske nogle af jer, der er iværksættere, tænker, nu vil jeg lave et kontorfællesskab. Så der er jo masser af udbydere derude, så måske i stedet for at bruge pengene på erhvervsfremsystem, hvor man siger, at nu tager det offentlige en rolle, så i højere grad kunne man måske give nogle forskellige rammevilkår, der gjorde, at det var nemmere for jer som iværksætter at sige, at nu vil I holde kurser inden for regnskab over for iværksætter, eller I vil lave kontorfællesskaber for iværksætter, I vil lave en forskellige ydelser, hvor iværksætter er jeres målgruppe. Og der tænker jeg måske, at man kunne prøve at tænke erhvervsfremsystemet mere i den retning. Prøv at give et eksempel på, hvad du mener. Jamen, hvis man for eksempel skal være iværksætter, og man skal lære at lave momsregnskab, så er det ikke sikkert, at man nødvendigvis behøver at gå ind til et væksthus for eksempel, og have en eller anden vækstkonsulent til at hjælpe en med, hvordan man laver et momsregnskab. Det kan være, at man måske i højere grad måske sætter et revisionsfirma, laver en aftale, at revisionsfirmaet de udbyder de her kurser, som de så får en betaling for, og dem kan de så give gratis til iværksættere, eller en lille betaling. Statsstøttet hjælpestartpakke, eller hvad? Under alle omstændigheder har man jo besluttet sig for, at man gerne vil give statsstøtte, man gerne vil hjælpe iværksætter på en eller anden måde. Så man kan i bund og grund bare flytte rundt på det, og gøre det på en anden måde. Så det er jo statsstøtte, det må man nok erkende. Johan, du synes, at det der med støttehjul og startpakker og statsstøtte, det behøver du måske ikke så meget. Det er du i hvert fald et eksempel på. Så vidt jeg kan forstå på dig, så har du haft en venligsindet bank, men du har ikke søgt investorer eller noget. Du har ligesom fra gryde til gryde, om jeg så må sige, vækstet din forretning. Hvorfor vil du gerne have, at man lader dig være og ikke blander sig i, hvordan du... Jeg kunne sagtens bruge en masse tid på at sidde og sige, hvor træls det var i starten at lave sporbarhed for Fødevarestyrelsen og skulle lave momsregnskab eller hvad ved jeg. Jeg kunne sagtens bruge en masse tid på det. Jeg kunne også bruge en masse tid på at drive min forretning. Min verden så er det at drive forretning, det er en livsstil. Og folk, der går i gang med at drive forretning, de skal ville arbejde 70 eller 80 timer om ugen i en eller anden periode. Måske endda i mange år. Men det er og bliver en livsstil, og sådan vil det altid være. For mig er det ikke sådan en snublende barriere, at jeg skal sidde og lave de her ting. Det er noget, man gør, det er noget, man løser, og længere er den ikke. Der er igennem de 10 år, jeg har bygget min forretning op, er der alt andet lige sket nogle ting. Stadigvæk vil jeg dog sige, at den er rykket lidt derfra, hvor det jeg kom og sagde, at jeg vil lave lakrids, så sagde 90% af folk i Danmark, hvorfor laver du ikke bare is? Og det jo fortæller sgu meget godt, hvor vi er. Den er alligevel blevet løftet herfra. Jeg tror, man skal kigge på mediebilleder. Jeg tror, man skal lade være med at vise folk i reality shows. Jeg tror, man skal begynde at lave noget af det, der er blevet lavet på DR nu her. Det skulle en lyst, og det skulle et liv. Jeg kan stille mig op foran jer og sige, prøv at forestille jer at stå op hver eneste dag. Du har 8 timer. De 8 timer går du på arbejde, og så synes du, det er fucking sjovt. Så går du hjem til din familie, så er du sammen med dem og har ro på den, og så sover du 8 timer. Det er en perfect world, og det kommer ikke til at opleve de første 4-5 år. Men et eller andet sted, hvis du arbejder, og du gør det, du synes er skide sjovt, så bliver du enormt god til det. Jeg har sgu gået på gymnasiet og var ikke særlig god til det, men da jeg først fik tingene mellem hænderne og gjorde det, så var det interessant, så blev jeg pissegod til det. Så for mig er det jo en ændring, alle kan blive iværksættere, alle kan lave et eller andet inden for deres felt, og skaber du en interesse for samme, jamen så tror jeg sgu på succes, både småt og stort, ikke? Så det er min grundlæggende tilgang til. Så hvis man lige skal have nogle tal på, fra du startede med en gryde og en grydeske, til hvor du er endnu, hvor stor er din forretning i dag? Dybest set er jeg jo en bornholmsk jubelamatør, som lavede lakrids i min mors køkken med en træske i hånden, og har 8 år efter, uden kapital, 125 ansatte, der vil have lakrids i plus 20 lande, og har 10 butikker selv. Et meget, meget sund forretning, der skal åbne 3 butikker i Tyskland inden for 3 uger. Og der er uanede mængder, på trods af, at folk stiller sig op i kø og fortæller mig, det kan du ikke, det kan du ikke, det kan du ikke. Det kan I godt, og det kan I godt alle sammen, hvis I synes, det er sjovt, og I er villige til at løbe nok og fokuseret efter det. Er det en enlig svale, vi hører her, Ida? Har alle andre brug for hjælp, eller hvad? Nej, altså iværksætter er jo lige så forskellige, som mennesker er. Og der er nogen, de kan gøre det hjemme i deres køkken, og de kan komme rigtig langt, og der er andre, der gerne vil være i et miljø, hvor de gerne vil være sammen med nogle andre iværksætter, lære hinanden, blive inspireret til at gå 70 timer på arbejde, fordi der er nogle andre, der drikker kaffe med kl. 11 om aftenen, og sådan nogle ting.
Det var mest en kommentar til Christian. Det behøver jo ikke at være kommunen, der konkurrerer med de private. Altså de bedste løsninger, det er jo der, hvor det er partnerskaber. Jeg synes, det er lidt old school at tænke enten eller. Altså de bedste steder, det er der, hvor man kan gå ind og støtte de private. Ikke? Sådan noget som KBH fungerer jo godt i København. Der har man nogen, der ikke overhovedet er rentable på øverste etage, som kommunen er med til at betale for. Men der er også private kræfter ind i det. Hvis man tog Soho og Noho i København, så kunne det være, at kommunen skulle betale for noget af HR-funktionen eller sådan noget, se om man kunne tilbyde det. Men så kommer vi ud andre steder i landet. Så tag for eksempel Herning. Jeg var over at besøge Herning Erhvervsråd. De vil utrolig gerne skabe et miljø til deres unge. Og det vil sige, at der er en kommune, der faktisk gerne vil gøre noget, som prøver at se, hvordan kan vi bygge det her miljø, når det ikke er der. Og der kan de tage nogle vigtige første skridt, eller jeg var nede og besøge Udvikling Fyn på Fyn, hvor de finder ud af, okay, her har vi en robotics-klynge på Fyn. De troede måske, der var 30 virksomheder, der arbejder med robotter. Der var faktisk 70. Der kan kommunen spille en rolle i at få dem sammen, få sat dem sammen med universiteterne, få løftet noget af den viden, der er i universiteterne, ind i virksomhederne og vice versa. Så selvfølgelig er det bare ikke et enten eller. Jeg synes, det er enormt old school at falde ned i sådan en. Det offentlige må ikke, eller det private må ikke. Vi er meget forskellige, og kommunerne skal selvfølgelig gøre det her på en klog måde. Det håber jeg også, og det tror jeg også, Troels vil tage med ind, når han tænker sit nye erhvervssystem. Fordi jeg synes, det er en spændende diskussion for, hvordan vi gør det her allerbedst for at hjælpe så mange som muligt. Troels Lund Poulsen. Du har næsten lige sat dig i ministerstolen. Du kan se, der skal ændres nogle ting. Hvornår kan iværksætterfolket her forvente at se noget, der er konkret? Noget, der rent faktisk er ændret fra dit bord? Det kan man i løbet af 2016. Altså, nu er politik jo desværre nogle gange lidt langsomligt, og det må I så bære over med. Men altså, jeg kommer med et udspil, som jeg kommer til at drøfte med de politiske partier i løbet af foråret. Hvis vi så skal lave om på nogle af systemerne, så kan det være, der skal laves om på lovgivningen. Det kan vi så lave, ikke i den folketingssamling, der starter næste uge, men den næste. Så det er jo det politiske, men jeg er altså meget enig med Idas tilgang, og det vil jeg gerne kvittere for, fordi jeg tror, det er vigtigt at sige, at det er både og. Altså, fordi vi har jo ikke brug for at skal forhindre dig i at gøre noget, det er kun godt, men jeg tror, vi alle sammen møder mange forskellige typer iværksættere, der kommer fra forskellige steder rundt om i landet, og hvor der også kan være nogle regionale udfordringer, og ikke mindst nogle brancheudfordringer. Og derfor gælder det altså om, at vi ikke bare kan lave én samlet model. Jeg lægger jo op til, at vi bliver nødt til at lade folk få frihed til at kan udfolde deres talent. Og det er jeg helt enig i, det er afgørende, og det har vi også været alt for dårligt til at rose politisk. Nu er der nogle andre politiske vinde, hvor der faktisk er rigtig mange partier, der synes, det her det er vigtigt. Og det har jeg faktisk forhåbning om, at vi så kan udnytte. Og så må vi jo så tage en dialog med jer om, hvad I synes. For det ene ting er, hvad vi synes, men altså Ida og jeg er jo ikke på den måde typiske iværksætter. Altså vi er jo bare nogen, der sidder på Christiansborg og laver politik, og derfor skal vi sådan set undgå, at det vi laver kommer til at forhindre jer i at udvikle jer. Nogle gode idéer derude. Alle dem, der står bag mig her, sidder bag mig, de er jo vant til at tale om det her emne rigtig meget og ved meget. Men altså, stil endelig spørgsmål. Der er ikke nogen spørgsmål, der er dumme. Kom med dem. Der er en flot herre dernede, der gerne vil stille spørgsmål. Der kommer mikrofonen til dig nu. Nej, den her først. Undskyld, du kommer til lige bagefter. bare tag mikrofonen. Nå, okay. Godt, så starter vi med dig. Jeg skal nok huske dig. Vi starter med dig. Ja. Hvor kommer du fra? Hvad hedder du? Jeg hedder Pearson. Prøv at se, om den skal tændes i bunden, eller? Den er tændt. Okay. Ja. Jeg hedder Pearson. Jeg er selv iværksætter. Og har fået en god idé. Altså, det jeg har manglet, det er simpelthen, hvorfor man solgte sin idé. Jeg mangler simpelthen, for eksempel Vækstfonden, hvor man går hen. Hvor der sidder nogen, man kan gå til og se, at jeg har fået den her idé, og så 14 dage efter, så har man undersøgt, hvor jeg kan gå hen, hvilken firma, der er interesseret i at sælge det her. Det med skat og voks, det her priser til, og det er forholdsvis stil, og det arbejder man slipper for. Og få solgt sin idé, det mangler jeg noget på. Ja, ja. Det kan være, vi skal høre Christian Valder, formand for Dansk Iværksætterforening. Jeg er ked af det, Bjørn, men det er det, der er helt humlen i at være iværksætter. Det er det, du skal gå ud selv og gøre nu. Det er ikke sådan, at når man skal starte sin virksomhed, det synes jeg i hvert fald ikke, at man så dermed nødvendigvis kan sætte alt muligt til at undersøge de her ting. Det er jo det, der er det svære. Det er jo derfor, at der er nogen, der lykkes, og nogen, der ikke lykkes. Det er fordi, det er super hårdt arbejde, der kommer til at tage en rum tid.
men det ligger i høj grad på din egen skulder at gå ud og afsøge, hvem der er interesseret i dit produkt, hvad det koster at lave, hvem kunden kan være, hvor meget de vil betale for det, hvilke salgskanaler du kan bruge osv. osv. Det er jo det, der er det sure og det hårde. Nogen vil sige spændende. Jeg synes også, det er kanonspændende, men det er jo det, hvor du i månedsvis eller årvis arbejder, uden at du nødvendigvis får en stor løncheck. Tim Weil, det kan være, at vi lige skal høre dig svare på, hvad har du gjort for at gå ud og sælge dit produkt? Du har det, der hedder FreeSocial, som er et nyt produkt, et slags iværksætter-testværktøj til, til iværksætter. Lad mig starte med at tegne. Jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke bliver forblændet af vores gode idéer. Vi har alle sammen rigtig gode idéer. Jeg tror aldrig, Danmark slipper op for gode idéer. Det er at kunne skelne mellem en god idé og en god forretningsidé. Det er egentlig der, hvor fordi mange kan blive, nej, en ny lakrids, den hedder E, nej, var den god. Så står man og siger direkte til Johans ansigt, men når den så står på Majers på Gamle Kongevej, vil man så købe den. Så hele den her valideringsfase ligger i rent faktisk, kvinder gør det. Og der vil jeg sige til dig, det er jo et spørgsmål, kan du bevise, at du har en god idé? Jeg hører mange, der siger, der er penge af problemet i Danmark, eller jeg kan ikke få solgt min idé. Jamen er idéen så god? Eller er det faktisk en god forretning? Kan du bevise, at der ligger rent faktisk en omsætning? Kan du bevise, at kunderne er interesseret, hvis du eksponerer dem for kunderne? Eller er det, at man er idémanden? Fordi dem kan vi fodre svin med, undskyld udtrykket. Der er så mange, der har gode idéer. Men prøv at lægge mærke til ordet iværksætteri. Prøv at bryde det op og sige, at sætte i værk. Det er den disciplin, jeg mener, der faktisk er en sværere. Det er ikke at få. Nu kommer jeg ikke tilbage til skat igen og andre ting. Det er også fint. Det skal vi nok finde nogle. Altså tage regnskab og billig spilling og alt muligt andet. Jeg ikke er aktionær, så det er ikke en reklame for det. Men der findes løsninger, og lige snart der er et problem, vil der også komme nogle iværksætter, som vil løse det. Og der hører jeg virkelig præcis. Lad os gå hånd i hånd med private og det offentlige og finde løsninger til det her. Ja, værsgo. Spørgsmål. Hvor kommer du fra? Hvad hedder du? Vi er en virksomhed, som laver teknologi til offentlig infrastruktur. Og jeg har et spørgsmål i gående for ski, fordi ski-systemet kan godt opleves som lidt en forhindring for det, vi laver. Jeg tænker, vi har faktisk rejst næsten 8 millioner kroner igennem forskellige offentlige fonde til at udvikle vores teknologi. Og så står man med et produkt til tip, vi skal nok få det solgt, det er slet det. Men man tænker, vi kunne faktisk, altså København blev valgt som smart city sidste år. Og der er egentlig faktisk en projektleder, der sagde, at vi har noget teknologi, som kan hjælpe jer med at opfylde jeres vision. Jeg kunne faktisk stoppe direkte i kloak, det stod beskrevet. Men det var ikke lige nu. Og tænker, det er svært at trænge gennem det offentlige, som har støttet vores teknologi, så er det fandme underligt, man ikke også gerne vil ind og købe. Vi kan noget, som ingen andre kan. Vi kan løse nogle problemer, som er der. Men man vil ikke se vores teknologi fra statens side. Det synes jeg er lidt underligt, specielt når man har et skisystem. Som godt kunne måske bruges i den her sammenhæng. Og skidt, ja, det er statens indkøbs, hvad kalder man det i dag? Koordineret, ikke? Central, ja. Koordineret, ikke? Præcis. Er der nogen af jer, der vil svare på det spørgsmål? Ida? Det er i hvert fald et problem, både med den udbudslov, vi har i dag, og med statens og kommunernes indkøbscentral, eller koordinering, hvad det nu hedder, at de er meget dårlige til at købe ind, også for små og mellemstore virksomheder, og det er jo helt langt ude, når det er sådan, vores erhvervsstruktur i høj grad er. Den nye udbudslov retter lidt op på det her og begynder at lave muligheden for at bryde udbud op i nogle mindre dele. Så meget tror jeg ikke, tro til at ændre i den. Og så vil jeg sige, i forhold til ski, det er mig en gåde. Men det er sådan noget, man skal diskutere rigtig meget med Finansministeriet, når man er erhvervsminister. Så det vil jeg næsten sende direkte over til Troels, om ikke du kan tage den snak med Finansministeriet. Det kan ikke være rigtigt, de altid skal købe billigst ind, hvis det bare på en 2-3 år i sigt er meget mere billigt og intelligent og bedre kvalitet at købe noget andet. Er det noget, du har opdaget, der er en udfordring her? Ja, altså, jeg har jo slet ikke nogen hemmelighed. Jeg har været minister før, så jeg kender udmærket til diskussionen omkring ski. Og jeg kan konstatere, at den tidligere regering, de fik ikke løst det problem. Så det er det gode i politik. Men det gør du nu, eller hvad? Ja, roligt nu. Der er jo nok en grund til, at det ikke bliver løst så nemt, fordi alle snakker om det her. For 6 år siden snakkede vi enormt meget om det, da jeg var miljøminister. At man skulle bare gøre det og det og det og det, og så bliver alt godt. Men jeg kan ikke love, at jeg har løst det i morgen eller overmorgen, men jeg er helt opmærksom på det, som jeg tror, Ida og jeg er helt enige i, at vi er med til at skabe nogle rammer, uanset om man kan lide eller ej, at vi giver offentlig støtte til noget. Det er vi så med til at gøre til nogle ting.
Så når de ting bliver markedsmodne og klar til faktisk at kan komme ud internationalt og tjene penge til det danske samfund, så er det nærmest umuligt at få implementeret i det danske samfund. Det er jo lige præcis det dilemma, som du taler om. Det kender vi også på vandsektorloven, hvor Ida og jeg også har arbejdet sammen med det spørgsmål. Altså, så er der nogle barrierer, som vi stiller op, som forhindrer os i så faktisk at kommercialisere den succes, vi får lavet. Og ja, vi kommer til at se på det. Udbudsloven kommer til at kan måske løse nogle af tingene, men det fundamentale spørgsmål, det er jo det der med, hvordan går man fra at være støttet for at lave noget innovativt, så faktisk også til at kan kommercialisere det. Spænder vi ben for hinanden der? Det tror jeg må sige, det er der eksempler på, men altså jeg vil meget gerne bagefter, måske hvis du kan sende lidt til mig om det, eller jeg kan få det at vide, fordi det her bliver vi nødt til at arbejde med, og der skal måske også være en større grad af fleksibilitet i forhold til statens og kommunernes indkøb. Fordi det er der, vi ser alle mulige spændende projekter om, at så kan man ikke få lov til at købe en liter mælk, selvom den er billigere lokalt. Jeg går ud fra, at det er også nogle af de samme ting her, hvor du har en business case, der dokumenterer, at hvis man gør det her, så tjener man penge. Og de ting har jeg hørt om før. Forhåbentlig løser vi det. Og ministeren har simpelthen opfordret dig til at komme i dialog, så det er du velkommen til, så vi stopper den her. Lad os lige se på, fordi nogle af jer sidder og har idéer, som I måske kunne tænke at gøre til en forretning. Men I er måske usikre på, om det er en idé, der kan bære til at skabe en forretning. Så lad os prøve at snakke lidt om, hvad er det for nogle tendenser, vi ser derude globalt, som måske kan gøre, som Johan taler om, at vi kan sådan niche os frem til, hvad er det for nogle produkter, eller hvad er det for nogle brancher, der ligesom gør, at man kan gå få en god og stor forretning i fremtiden. Og lad os starte med dig, Peter Raket Madsen. Men egentlig må I alle sammen, jer der iværksætter, gerne komme med et bud. Hvorfor nogle tendenser ser I, når det gælder produkter og gælder brancher, som kunderne derude har lyst til at købe sig ind i? Tim må gerne starte. Ja, det vil jeg meget gerne. Det, jeg synes, der er meget interessant, det er at se, hvad for en sektor, der er under størst beskydning inden for de næste par år. Det er den finansielle sektor, og det er meget tit, hvis man laver det bedste årsresultat efter hinanden, og sidder og griner og skovler penge ind i butikken, at man ikke ser, hvad der kommer, fordi det er jo ikke, fordi der kommer en ny bank. Der kommer nogle to mand fra en garage. Det skete i 2006, det her, at Amazon lavede deres web services. Det gjorde det rent faktisk muligt for jer at starte en teknologivirksomhed for stort set 0 kroner. Det er et skifte, der skete, og vi skal hylde det næste år, så 10 års jubilæum. Og det er egentlig det, at banker pludselig ikke bliver overtaget, eller de bliver simpelthen, de tager de dele af virksomheden, og ikke engang kalder det en bank, kalder det mere din kapital tilgængelig på det tidspunkt, du skal bruge den. Så jeg synes, det der sker, det er at se nogle sektorer, hvor teknologi, det hedder en disruption, hvor eksponentiel teknologi som 3D-printning, sådan noget som artificial intelligence, kunstig intelligens. Og når jeg prøver at komme et eksempel inden for 3D-print, hvad der sker lige nu. Man kan tage sin iPhone, køre den foran øjnene, en gang tilbage igen, den filmer skal siges, så tager man et billede med briller og et billede uden briller. Allerede der, så vælger du et sted, du godt kan lide, så måler den ud for dig og for dine øjne styrken også. Så sender den inden for 3 dage, det sker i USA det her, for $20, så har du på briller. Altså hvor Thiele, hvor hele den industri, der forsvinder den imellem. Og jeg synes, det der er det mest interessante er, der er ikke nogen, der ser det. Altså fordi vi netop laver gode årsresultater, så gør man sådan, at det går jo meget godt. Og det er vi tilbage, for at sætte en pointe fra før, det også, at pas på, at vi ikke kun fokuserer på dem, der er iværksættere lige nu. Hvad med dem, der er i folkeskolen, 7. og 9. klassen? Altså, hvad er det for en generation, der kommer der? Hvad lærer de der? Lærer de at tage chancer? Tør de falde, som Christian Stadig indlærer med på hans ski-eksempel? Det er meget interessant at se, rent faktisk. Industrimæssigt, der er ingen, der kommer udenom det her. Johan, hvilke industrier og produkter ser du af fremtiden? Der er rigtig mange, der kommer ud til mig, og så har de lavet en app. Det ser man rigtig meget, så det er det nye Facebook, eller hvad ved jeg. Det er ikke mit område, og det er ikke der, jeg er hamrende stærk. Det skal jeg ærligt indrømme. Jeg tror på, at vi inden for fødevare kan gøre en forskel, som jeg selv har gjort. Jeg har et godt eksempel på en lille case, som har markedsført vores kære land ekstraordinært meget. Ude på Christianshavn ligger der en restaurant, der er blevet verdens bedste i 3 eller 4 år, eller sådan et eller andet. Når det nu sker for vores lille land her, så kan jeg stå på en messe nede i Düsseldorf med en gang i midten. Vi står her, og ved siden af os står der en polsk chokoladeleverandør, som laver faktisk rigtig, rigtig høj kvalitet god chokolade. Når køberne fra det store varehus, så kommer kunden ned gennem gangen og stopper og smager det her stykke chokolade, så siger de, øj, det smager, og kæft, det smager godt. Og så hører de, hvor de er fra, de er fra Polen. Så skal jeg fandme ikke røre det med niltang. Altså, så går de over til os, og så får de et stykke salmiaklakrids, som de dybest set ikke kan lide, og hører vi fra København, og så er alt fedt.
Altså, så grundlæggende har vi jo... Så er de nomaland, ikke? Men grundlæggende har vi måske skabt noget plads for os selv og nogle fødevareudviklinger via den der meget flotte succes, som ligger derude. Så det, ja, det tror jeg. Jeg tror på mit eget område. Jeg tror på mad, og jeg tror på økologi, sundhed i den grad. Så det er det felt, jeg selv kommer til at arbejde i. Ida, da du sad som miljøminister, så eller du ved jo om nogen fra den tid, hvor udfordret vi er i den her verden. Der er rigtig mange spørgsmål, som vi ikke kender svaret på. Kan du se, der er nogle produkter eller brancher, som taler ind i det der med at svare på nogle af verdens store udfordringer? At det er der, man ligesom kunne se en forretning som iværksætter? Ja, så altså det offentlige skal jo helst ikke lave sådan noget pick the winners, hvor vi siger dig og dig og dig, men pick the challenges, altså at sige, der er nogle steder, hvor vi ved, der er nogle globale markeder, som bare bliver ved med at vokse, og Danmark har nogle spidskompetencer. Det er så klart clean tech, det er medico, og det er velfærdsteknologier, og det er faktisk også design, det er kvalitetsfødevarer. Der er nogle steder, hvor vi har nogle store, store muligheder. Men så sker der også noget i øjeblikket, som jeg er enormt fascineret af, som er det her skift fra, at vi køber produkter til, at vi køber service. Og det spiller ind i en større ramme, der hedder cirkulær økonomi, som mange af jer måske har hørt om, som egentlig handler om at tænke ressourcerne i centrum for ens virksomhed, tænke på, hvordan man kan have dem på den mest intelligente måde, sådan så man måske slet ikke sælger sit produkt, men faktisk beholder det og sikrer sig, at folk køber en service. Vi kan se, at Apple er gået over til, det tror jeg, vi kommer til at se mere og mere elektronik, komme over til, at I ikke ejer det her, men I bare har adgang til det. Vi kan se, hvad der sker revolutioner med køretøjer, med bygninger, med tøj sågar, at folk simpelthen holder op med at købe produkter, men at have en service, lease dem, leje dem. Der sker også en disruption, som er rimelig markant i øjeblikket, og hvis man taler med folk derude, så siger de, every product is a service waiting to happen. Så i teorien kan du tænk alt vi har derhjemme. Hvorfor skulle man ikke kunne have fridge flex, altså at ens vaskemaskine og køleskab og alting er på abonnement? Så ejer virksomheden den, de ejer stålet og plastikket, det behøver I slet ikke at betale for. De har en interesse i det, holder længe, tager det tilbage, skiller det ad, bruger det igen. Der sker rigtig, rigtig meget på det her område, så der vil jeg også have blikket stift rettet, hvis jeg var dansk virksomhed også, fordi vi tænker service mere intelligent end andre lande. Vi er meget brugerorienteret. Jeg tror, vi har et kæmpe potentiale her. Og det er miljøvenligt skide godt. Det er totalt kinder ikke. Troels Lund Poulsen, skiftende regeringer har jo givet særlig støtte og særlig fokus til bestemte brancher. Vi ser for eksempel vindmølleindustrien. Hvilke brancher vil din regering satse på i fremtiden, som man tror kan skabe international gennemslagskraft? Jamen altså det her, det er jo et spørgsmål om både og. Globaliseringsrådet, som blev nedsat i 2006, kom med en lang række anbefalinger om, hvad var Danmarks internationale styrkepositioner. Det var blandt andet fødevarer, hvor vi har nogle helt unikke kompetencer historisk. Det var også det blå Danmark, altså hele spørgsmålet omkring transport inden for skibsfart. Så nogle af de styrkepositioner, som den tidligere regering har været med til at udpege på baggrund af Globaliseringsrådets anbefalinger, synes jeg, at vi skal fortsætte. Men det er den ene side af sagen. Den anden side er jo, at jeg har jo ingen idé om, hvilke firmaer, hvad I laver potentielt om 5 år, der bliver en succes. Jeg skal ikke blande mig i det. Jeg har ingen forudsætninger for det. Det, jeg har en forudsætning for, det er at gøre det nemmere at være erhvervsdrivende i Danmark og sørge for, at det er så let som overhovedet muligt. Det er sådan set det, der er min fornemmeste opgave. Jeg skal ikke bestemme, hvem der vinder. Nogle spørgsmål fra jer, så kan vi lade en mikrofon gå hen til jer. I er velkommen til at stille væsentlige spørgsmål. Der er jo lavet en iværksætterundersøgelse til i dag, som blandt andet Dansk Iværksætterforening står bag, Christian Walter. Og noget af det, som jeg ved, I kæmper for i jeres organisation, det er bedre adgang til kapital. Altså i overvis har det jo været sådan, at bankerne måske ikke er dem, der sådan er de letteste at få penge ud af, når man er en startup. Men I peger fortsat på kapitaltilførsel som noget af det væsentligste, I skal tage af. Vi ser jo ret mange startups blive ret hurtigt succesfulde, men de kan simpelthen ikke finde penge i det her land, og derfor så tager de til England eller til USA, og det betyder så også, at vi mister dem ud af landet. Så morgendagens Lego og Mærsk og Danfoss, som jo alle sammen startede af en mand i en kælder et eller andet sted, de rykker simpelthen til udlandet, fordi de der pengene er, og de investorer, der de får, de vil gerne have, at de så flytter dertil. Det må være et kæmpe problem, tænker jeg, at vi i Danmark mister den type virksomheder. Hvad gør I ved det? Jamen, til at starte med, så det er rigtigt, at kapital er et kæmpe problem, men man skal huske på, at kapital er ikke kun denne her
meget succesfulde IT-iværksættere, som kun mangler et venture-selskab, der skal investere i dem, og det kan de ikke finde i Danmark, så ryger de til udlandet. Kapital har jo mange former. Det er jo alt lige fra, at man skal måske starte med at låne 50.000 i banken, til at man for den sags skyld, kapital kan også være de kredittider, man har hos det offentlige. Det kan være, når man skal finde en business angel osv. Så det har mange ansigter, kapital, og det mangler over en bred kamp til iværksættere, ligegyldigt om de er små eller store. Det vi gør, det er, at vi prøver at identificere, hvad det er for nogle typer af kapital, der mangler mest. Og så prøver vi selvfølgelig at italesætte, at den her kapital mangler, og vi prøver at komme med nogle forslag til, hvad det er, man kan gøre. Prøv at give et eksempel på, hvor det især er slemt. Et af de steder, hvor det er rigtig slemt, det er business angels. Det vil sige private investorer, der godt kunne tænke sig at investere deres penge direkte ud i en virksomhed, hvor de typisk også er meget aktive, når de laver den her investering. Det er sådan, at når du investerer i en virksomhed, så har du meget højt skatteniveau i Danmark, forstået på den måde, at når du får pengene retur, du investerer jo, fordi du gerne vil have nogle penge, du vil gerne tjene nogle penge. Og når du så laver den her investering, og det en eller anden dag forhåbentlig går godt, så betaler du høj skat. I England, der er det på den måde, at det offentlige, og nu ved jeg godt, vi er hele tiden ude i det her med statsstøtte, og hvad er det rigtigt, og hvad er det forkert, osv. Det er en kæmpe diskussion. Men i England, der prøver man at understøtte, at man går ud og investerer i virksomheder, og er med til fra statens side at være med til at tage en del af risikoen, sådan at den dag, det går galt, og det gør det, når man investerer i virksomheder, det kan man simpelthen ikke undgå. Så lader man være med at trække sig ud af markedet, men man siger, okay, op på hesten igen, nu fortsætter vi. Og der i Danmark, man skal ikke have mange skæverter til at starte med, før man ikke synes, det er særlig sjovt at investere i iværksættermiljøet. Så det vil sige, hvis man i højere grad kunne give nogle skatteincitamenter, eller lave nogle samarbejdsmodeller, hvor der var en upside i, at for eksempel måske, at vækstfonden af bankerne og de private investorer i højere grad arbejder sammen mod at putte et eller andet beløb i en iværksættervirksomhed. Det er i hvert fald noget af det, vi synes, der vil være rigtig formålstjenestligt og vigtigt. Er det noget, som du vil være lydhør over for, Truslund Poulsen? Altså, du er ikke skatteminister, men du kan vel påvirke dine kollegaer i regeringen? Måske. Men altså generelt set, hvis jeg skulle vælge mellem at skaffe mere offentlig finansiering eller gøre det nemmere for private at investere, vil jeg til enhver tid sørge for, at de private får nogle bedre investeringsmuligheder. Det vil jeg bare sige. Fordi det offentlige har ikke sort bælte i at være med til at skaffe den finansiering. Vi har ikke en spidskompetence til at være bank eller være dem, der spotter de gode idéer. Nu vil jeg jo så alligevel starte med at lave en lang række initiativer for at understøtte, kan man sige, lånemulighederne. Men generelt set så er det, at det skal være meget nemmere at komme til den kapital. Det kan man gøre på mange måder. Du nævner det også selv, Christian. Da vi havde regeringsmagten sidst, arbejdede vi med et forslag om hvorvidt man skulle have en mulighed for skattefrihed de første par år som iværksætter, i forhold til at de penge, man så tjener, skulle man ikke beskattes af. Det er klart, hvis man trak dem ud til privat forbrug, skulle man beskattes. Hvis de var i virksomheden, kunne de få lov til at arbejde. Det er også med til at afhjælpe nogle af de udfordringer, der er på at skaffe likviditet, sidde og forhandle med banker og sådan noget. Og det er sådan nogle af de ting, jeg synes, vi skal se på. Altså give nogle bedre muligheder for, at der er flere private penge, der kan arbejde bedre, end de gør i dag. Skattefrihed for iværksættere. Nogen her, der kunne tænke sig det de første par år? Nej, det behøver du ikke at gøre. Nej, okay. Ja, hvad siger du til? Jeg ved ikke, om modellen stadig gælder i Holland, men det er et bud. Der fik man et afkast, som var ikke skattefrit, men tæt på skattefrit i vindmøller. Det vil sige, at private personer gik ind, og der strukturerede man produkter omkring det og sagde, okay, vi laver nogle puljer, hvor man kan som privat gå ind og investere i en slags pensionsmidler, eller hurtigere midler, gå ind og investere i det her, og rent faktisk få et afkast lidt tilbage til, hvad du nævner der. Og det ved jeg ikke, om man skulle kigge ind i, hvad gjorde man i Holland, hvad var resultaterne derfra, kunne der være en upside derfra. Det var rigtig interessant. Det er i hvert fald et bud til ministeren. Her til sidst, og endelig stille spørgsmål, hvis I har nogen. Her til sidst, så vil jeg godt tage en anden ting, som iværksætterundersøgelsen peger på. Fordi det er blevet lettere at starte forretning i Danmark. Det er svaret fra undersøgelsen, dem der er blevet spurgt. Men mindsetet hos den unge generation hænger altså lidt i bremsen. Det er noget med, at man er bange for at miste dagpenge, man er bange for at miste fast løn og pension og sådan noget. Og Peter Raket Madsen, du vil gerne have, at vi sætter iværksætteri på skoleskemaet. Det mener du kan ændre det der lidt tunge mindset til, ej, vi må hellere lade være, fordi vi kan ikke rigtig klare det økonomisk. Hvorfor skal det sættes på skoleskemaet? Jamen, det er jo fordi, det er simpel overlevelse for vores lille nation. Men det, der i virkeligheden er vigtigt her, jeg synes, vi er gået meget henover i alle de andre vigtige ting, det er, at det at starte virksomhed, eller det at være sin egen, der bliver nævnt, at så skal man arbejde 80 timer om ugen. Det lyder i mine ører ikke særlig rart.
Og der bliver nævnt, at man får meget lidt at se til sin familie og sådan noget. Det vil ikke være fristende for langt, de fleste. Og det jeg så gerne vil have folk komme til at forstå, at det der sker, når man gør sådan noget, det er faktisk ikke, at man arbejder 80 timer om ugen. Jeg plejer at sige, at jeg er aldrig på arbejde, og jeg er altid på arbejde, men det flyder sammen til en anden livsstil. Det minder måske lidt om at være stenaldermand eller bondemand, fordi man er forskellige steder på gården altid, og det føles bare rart, at man ikke skal splitte sig i to. Hvor man det ene øjeblik arbejder for at tjene penge, og det andet øjeblik laver rare ting. Det at være i sin virksomhed og lave sine ting, det er det, man brænder for. Det føles ikke som 80 timers arbejde om ugen. Det føles som juleaften hver dag i virkeligheden. Jeg har oplevet, når der er blevet leveret noget ud til vores raketfabrik på Refshaløen, så er chaufføren stået lidt chokeret. Han kommer med en stor endebund, et stort stykke metal, og så kommer der to mænd rendende ud af den der hangar og siger, ja, men den er kommet, nu skal vi til at bygge på det her. Og de er vant til at levere det til industri, hvor der ikke er nogen, der noterer andet, når så er den kommet. Ikke? Og det er fordi, der er en skaberglæde ved at være i sådan noget. Og så mærker man ikke, om man er på arbejde 37, 40 eller 50 eller hvad, et eller andet antal timer om ugen. Det du taler om, det er noget, man kan lære, mens man går i skole? Ja, det er det i høj grad. Man skal sige til ungerne, at det gælder ikke om at blive brandmand, eller politimand, eller fiskemand. Det gælder om at blive sin egen, og turde tage ansvar for sit eget liv. Det er en meget stor glæde. Jeg oplevede det heller ikke i skolen, når der var nogen, der sagde det. Tim Wang, du forsøger jo at påvirke grundskolerne til at arbejde med entreprenørskab, til at lære at blive iværksætter. Du har sådan et helt frisk eksempel fra Sølvgade Skole her i København. Prøv at fortælle os om det. Jeg støder tilfældigt på skolelederen fra Sølvgade Skole, Kim, og han hører om det, vi arbejder med inden for prototyping og det her med at fejle hurtigt for at få en validering på markedet. Og siger, det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Så det var faktisk hans initiativ til at sige, det kunne jeg godt tænke mig at få ind i folkeskolen. Og det blev jeg rimelig fænget over. Og vi går i gang faktisk med at uddanne alle 7., 8. og 9. altså udskolingslærernes mindset. For som de siger, FFV også peger på, skolelærerne vil gerne, men de ved ikke, hvad de skal gøre. Og det, som jeg synes er rigtig interessant ved den, det var, det er så intuitivt, så let. Og så har den afsmittende effekt, du faktisk bruger det i tysk, i historie. Det vil sige, det at ture sige noget forkert, række hånden op og sige, ej, det var ikke rigtigt, men så bliver du ikke hakket ned, og det er ikke fordi, jeg skal til jantelovsverden nu. Jeg skal mere over i det, at du rent faktisk lærer, at du skal netop lære at ture åbne munden, ture sige nogle ting, ture sælge din idé, begynde at gøre nogle ting. Og det, jeg er helt nede i psykologien af, at jeg var tilbage til den generation. Tænk, hvis vi fik en generation, som ikke var bange. Jeg siger ikke, de skal være, hasarder og bare løbe rundt og bare kaste sig ud for noget og sige, det gik ikke. Men rent faktisk få det her grundprincip ind i blodet, altså tankegangen, om så er det 80 timer, hvad det er, det tror jeg på, det er, og det kan mærkes på de her elever, de er jo fuldstændig fyr flamme om at få lov til at gøre noget, der er virkeligt, frem for det er at læse om Christian den 4. eller hvad det nu skulle være. Det skal de måske også. Men... Det skal jo, de skal jo lære det, men det kan man tage på Wikipedia. Ja. Ja. Så hvis man skulle brede det, du har gjort på Sølvgade Skole ud til grundskolen i Danmark, hvad ville vi så opleve, der skete? Jamen det, som vi gør nu, det er, at vi rent faktisk begynder at køre nogle små videoer. Det vil sige, der er en lille video, Flip the Classroom. Vi får en video til folkeskolelæreren, så de ved, hvad skal de være opmærksom på i den her teknik. Og så får vi også en video, så vi rent faktisk begynder at få viden til at ske, før vi rent faktisk begynder at arbejde med det. Og hele grundprincippet er, at de skal lære at fejle. De skal lære faktisk at turde ud med deres hypotese. Det her skal vi brede ud til alle folkeskoler. Det er mit mål. Jeg kan godt tænke mig at se, at vi ikke altid siger, over i Silicon Valley, jamen det kan være, der er flere palmer, det varmer. Vi har DNA'et til at gøre det her. Vi skal ikke blive ved med at sidde og kigge over på den anden side og sige, rent faktisk, vi kunne gøre det. Jeg synes, Johan er et rigtig godt eksempel at sige, altså en træske, en gryde og Bornholm, altså det lyder sgu ikke sådan syndet exotisk, der hører om det først, der er meget lækkert derovre. Men det interessante om er rent faktisk, det her ligger i alt vores, vi har en upside her i Norden. Vi har DNA, vi kunne bygge på. Jeg synes, der ligger nogle lag ud over, at vi ikke gør det. Og det er den der, måske er der sikkerhedsnet, der er lidt for finmasket, til vi falder igennem. Ture at fejle. Ja, Johan. Ja, det er super interessant i forhold til business agent-slakken her, at de kan komme lidt lettere på banen, synes jeg. Jeg har konkrete eksempler igennem mine år her, har jeg haft 5 eller 6 praktikanter fra 8. eller 9. klasse. Når de nu kommer ud til mig, og jeg vælger at tage dem ind, så er det en stor offring i min tid i en meget, meget travl hverdag. Men de her unge mennesker, jeg har taget ind og sat på mit kontor, det kan godt være, at de har hentet en kop kaffe en gang med, men de har også været med i bilen rundt, når vi har holdt møder. Jeg har haft praktikant med ude til kæmpe forhandlingsmøder, hvor de har siddet ved siden af et eller andet sted for at prøve at sprøjte et eller andet ind i blodet på dem og sige, hvad fanden sker der i den her verden, i den her vidunderlige verden, som du snakker om herovre, ikke? Hvad vil det sige at være iværksætter? 4 af de 6 unge drenge har lavet deres egen forretning i dag, inden for et eller andet område.
som mentorrollen og den der business angel, der lidt højere op, kan få lov at komme ind, er jo ekstremt interessant. Jeg sad selv og arbejdede på et projekt, som man potentielt kan ligge under folkeskolen, tror jeg, men hvorfor kan man ikke specialisere sig i online shopping og samle en masse unge mennesker? I dag ser vi iværksættere, der bliver yngre og yngre, 14, 15, 16 år. Hvis de nu satte sig i nogle fællesskab i folkeskolen, kunne man lave sin egen forretning i folkeskolen, reelt set få et CVR-nummer og lave de her ting. Få nogle mentorer ind omkring og køre en masse konvertering på kryds og tværs af sociale medier og hvad ved jeg. Det er enormt interessant, når mentoren kommer på banen, fordi det kan flytte dig, det kan flytte dig hurtigt. Ikke? Det synes jeg er interessant. Det er fantastisk. Jeg hørte, at Johan tegnes op der. Kan vi også det? Hvordan der? Vi skal til at slutte. Vi tager simpelthen lige en super kvik runde her, og jeg mener kvik. Et godt råd til iværksætterfolket herude fra jer hver. Ida, du starter. Prøv det. Jeg tror, at man skal have lov at fejle, og vi skal nok klappe af jer, når I ligger ned og rejser op igen. Fordi det gør I. Ja, til mig. Det er sjældent, jeg låner ord. Men det her, det kan ikke siges meget præcis. Gør det, lær af det, og så op på hesten igen. Du kommer til at fejle, accepter det, og så bare gør det. Ja, Peter Raket Madsen. Jamen, man må bare stemme i. Det er jo det handler om. Det handler om at turde kaste sig ud og se, hvad der sker. Ja, Christian Mander. Lad være med at tro, at det er alle de andre, der er de dygtigste. Det er måske faktisk jer, der er den allerdygtigste. Johan Bylund. Gør det, I synes, der er skide sjovt. Gør det fokuseret hver dag, så bliver I pissegod til det, og så gør det ærligt. Det er en meget, meget stor del af min succes i hvert fald. Troels Lund Poulsen. Tak fordi I gør det.